Vi skal behandle et knæ med Dr. Wohrs lymfedrænage, og vi starter med at behandle det, vi kalder blomkålet, som er indersiden af knæet. Der kan være både hævet og ømt, så det er vigtigt, hvis man har problemer med sit knæ, at der bliver behandlet her. Vi behandler alting 3 gange. Så behandler vi hasen. Bliver også behandlet 3 gange. Og her behandler vi, fordi der ligger en masse lymfeknuder inde i knæhasen. Og samtidig behandler vi den øvre lymfe og de spændinger, der kan ligge her. Og også her skal vi behandle 3 gange. Og det gør vi, fordi lymfe kan blive en lille smule geléagtig, og så løber det ikke så frit. Og når vi behandler flere gange, så bliver det mere flydende, og så forsvinder væsken væk fra leddet her i knæet. Nu behandler jeg med tommelfingerkredse op langs knæskallen. Også her kan der ligge væske og spændinger, og det prøver vi på at fjerne med den her behandling. Lymfedrænage er en hudteknik, fordi 80% af vores lymfevæske ligger lige under huden. Så skal vi pumpe op over knæet, og det gør vi, for at sende lymfevæsken op imod kravebenene, hvor al lymfen siver op og løber ind i blodkredsløbet og kommer til lunger og til hjerte og bliver pumpet rundt igen. Til sidst ved knæbehandlingen behandler vi pes anserinus, som er sådan en seneplade, der ligger her ved knæet. Der kan være rigtig mange spændinger, rigtig meget væske, og kan være med til at gøre knæleddet ømt. Også her behandler vi 3 gange. Vi strækker huden på tværs og på langs, og det gør vi ved alle vores lymfedrænageteknikker. Det var behandling af et knæ. Tak for jeres opmærksomhed.